Sommeren den er forbi nu, og det er ved at blive efterår. Det støvregner en lille smule, men det skal ikke fraholde os at grille på vores next grill. I dag der skal det handle om de store steaks, de store bøffer, og dem skal vi tale lidt om i dag. Og så skal jeg vise jer, hvordan man griller dem på forskellige måder her på vores next grill. De steaks, jeg har taget med i dag, det er fra oksen. Det her, det er oksesteak. De er skåret af okseflæn. Og her, der har vi fra oksehøjrebet, der har vi en filet med fedtkant. Og så hernede, der har vi et stykke ribeye. Det skal jeg have stegt i dag. Det er meget, meget vigtigt, når I skal stege de her steaks, I har købt dem. De ligger i køleskabet. At I så tager dem ud en times tid, lægger dem på køkkenbordet ved stuetemperatur, så får de lige en lille smule varme. Hvis man tager steaksene direkte fra køleskab og smider dem på grillen, så får de simpelthen et chok, fordi der er de kun 5 grader, og så skal de møde den her bestialske varme. Så derfor er det vigtigt, at de lige kommer ud. Jeg ved godt, der er mange, der siger, at man skal krydre med salt og peber, inden man steger. Det synes jeg ikke, I skal, og det er kun min mening. Jeg kan bedst lide, at man karamelliserer den her stegeskorpe, inden man begynder at krydre dem, fordi ellers kan man risikere at trække fugten ud. Og så skal I altid huske på, at når man har stegt sin steak, så skal den have lov til at hvile i den samme tid, som den er stegt. Hvis vi nu steger dem her 3 minutter på hver side, så skal den lige hvile 6 minutter, inden vi begynder at skære i den. Fordi ellers så er den her saftspænding, der er i kødet, den er så hård, at al saften løber ud. Det skal jeg nok forklare om senere. Jeg skal nok også lige vise jer, hvordan man mærker, om den er rød, medium eller gennemstegt. Det der med at få steaken medium eller rød eller helt gennemstegt, det vil jeg godt lige forklare jer nu. Det vi kokke vi gør, det er, at vi tager faktisk vores venstre hånd. Når man så slapper helt af venstre hånd og tager højre pegefinger, og så dupper her, mærker her, så er den fuldstændig blød. Så er den føles en steak, som er rød. Hvis man så vil have en steak, som er mediumstegt, så tager man sin tommelfinger over til langemand, og så kan man mærke her, at den er blevet en lille smule fjedrende. Sådan her føles en steak, som er mediumstegt. Hvis man så vil have sin steak gennemstegt, så tager man sin tommelfinger over til sin lillefinger, og så mærker man her, at den er blevet knaldhård. Sådan her føles en steak, som er helt gennemstegt. Prøver vi lige om lidt. Next grillen her, den har ufattelig mange måder at grille på. Nu viser jeg lige dem alle sammen, så prøver vi lidt af det af. Her over i højre side, der har vi en dobbeltbrænder. Det vil sige, at den brænder dobbelt så kraftigt som alle de andre brænder hernede. Den er rigtig, rigtig god til at stege steaks på. Her i midten, der kan man købe noget, der hedder Pro Touch, som er et system, man kan lægge ned i her. Og så får man en grillplade, hvor det er sådan fedt, at det ikke kan løbe fra. Og det er rigtig godt, hvis man steger med meget fedt på. Altså steaks med meget fedt på. Og til sidst, det der er allermest fantastisk. Sirbrænderen herhen, den er ufattelig varm, og når man griller på den, så skal det ikke være de steaks, der har alt for meget fedt på sig. Fedtet, det smelter af, og så rammer det ned på det her varme element, og så står flammerne op. Så derfor er den rigtig god til steaks med mindre fedt og steaks helt uden fedt. Her har jeg et stykke oksefilet. Sådan en oksefilet som den der, den skal stege cirka 1,5 minut på hver side. Og som I godt kan høre, så er den ved at lave de her rigtig flotte grillmærker, som vi grillkokke, vi rigtig godt kan lide. Her skal den ligge cirka 45 sekunder. 45 sekunder, så vender vi den. Skal den have 45 sekunder mere? Så er det gået 45 sekunder igen, og så skal vi have vendt dem om. Men nu er det jo meget, meget vigtigt at lægge mærke til, hvordan rillerne de går. Fordi vi vil gerne have dem til at krydse hinanden. Vi tager den forsigtigt af, og så kan jeg se, at det bliver rigtig godt, hvis jeg lægger dem sådan der. Så. 45 sekunder mere. De sidste 45 sekunder, og der går stregerne den vej, og så skal han til at krydse. Så jeg lægger den derover. Sådan. Sådan på stegeskorpen. Så får lidt peber. Og så får lidt salt. Sådan. Og så er den faktisk ved at være færdig. Så tager man af. Og så er det så vigtigt nu, at den her, den er stegt cirka 3-4 minutter. Så nu hviler den også lige 3-4 minutter, inden vi starter den. Lige nu har den fået så meget varmepåvirkning, at al saften er helt centreret inde i midten. Skærer jeg den over nu, så løber al saften ud. Nu lader vi den hvile, og så skal jeg prøve at vise jer, når jeg skærer den over. Den skal helst være medium, og den har hvilet nu her de 6 minutter, så lad os prøve at se, hvordan resultatet er blevet. Sådan. Dejlig, dejlig. Medium. Så skal vi til at stege vores ribeye. Ribeye, det er den store her, og som I nok kan se, så har ribeyen en del fedt i sig. Det her fedt kan man risikere, at det går ned på brændelementerne, og så stiger flammerne op. Der har Next Grill her et Pro Touch system, hvor de har sådan nogle ting herinde i midten, man kan skifte ud. Her er panner og gryder og wok, men de har også en mega, mega smart stegerist. Og stegeristen den gør, at ribeyen den ligger og steger, uden at fedtet kommer ned på brændelementerne, så der ikke opstår flammer. Det er vildt smart.
Den her ribeye her, den skal stege cirka et minut på hver side. Så skal det hvile igen 4 minutter. Det skal jeg også nok vise jer. Nu skal den lige have lov til at lægge lidt og få nogle rigtig flotte mærker. Ribeye. Og tag ved den. Vend den rundt. Og så giver den en tur med. Se at vende vores ribeye, og sådan her ser den ud. Og som I nok kan se, så løber striberne den her vej. Så den her gang, der tager vi den og lægger den den vej der. Sådan. Så er vi klar til at vende vores ribeye for sidste gang. Og så skal den passe igen med mønstret. Så nu skal den lægge sådan der. Nu skal den lige stege et minut tid. Og imens så prøver vi lige at tjekke, om det er rigtigt. Se, den er dejlig, dejlig. Det svarer faktisk til, at hvis man gør sådan her, det svarer faktisk til medium. Så nu skal den ikke stege mere. Jeg skal skynde mig at have den af, og så skal den også lige have lov til at hvile lidt. Ribeye'en færdig, og sådan her blev den. Vi skal næsten også lige prøve at tjekke vores ribeye. Prøv at se her. Først så får den lige en god gang salt. Og så skal vi prøve at trække den over. Sådan. Det er lækkert. Så vi prøver noget andet i dag. Vi tager lige de her to sticks, så lægger vi dem oven på hinanden med fedtkanten. Og så har Nexgrill det her ProTouch-system, og det her det er deres pande til. Og det der så er smart, det er, at nu lader vi sticksene stå her lidt på fedtsiden. Så smelter fedtet af, lægger sig i bunden af panden, og så skal vi have noget hvidløg på og noget timian, og så steger vi det i sit eget fedt og kommer et ordentligt glat smør på. Ligesom vi vil gøre inde i køkkenet. Her, der gør vi det bare ud på grillen, takket være vores ProTouch-pande. Så er fedtet ved at være stegt af, så det bliver rigtig, rigtig lækkert sprødt. Lad os prøve at se. Sådan her skal det se ud. Så skal det stige ned, og så skal den have lov til at stå og stege i sit eget fedt. Når stige her, de står og steger, så skal de have masser af smag. Her er hvidløg, der er timian, og så er der rigeligt med smør. Det kommer man bare ned omkring bøfferne. Og så skal det have lov til at stå og stege med. Så tager man bøfferne her. Vender dem om. Og tager sig til min tur. Sådan. Vigtigt nu her, mens de står og steger, at man så lige kommer fedtstoffet på, så det trænger ned i hvidløgene med og giver rigtig god smag. Så er vores steaks her. Så er de også færdige, og så skal de bare anrettes. Stik i midten, og så er det lækre, det er jo alle de her hvidløg og alle vores brunede smør. Jeg håber, I har fulgt med, og jeg håber også, at I har fået lyst til at grille de sidste sommer, sensommer og snart efterårs steaks på Nexgrillen. Vi ses en anden gang. Tak for i dag.